Jørgen er igen brudt ind på Kims, men Kasper har svar på tiltale. Her er min nye ekstra crunchy chips, som er lavet som et gitter, som gør dem helt insane sprøde. Så pas på hørelsen derude. Ja, de smager lige så vildt sprødt, som de lyder, og så er de lavet som en hyldest til Jørgen. Så jeg kan kigge igennem og forestille sig, hvordan det bliver at komme i fængsel. Wow, fed idé med super sprøde gitterchips, Kasper. Du kan jo godt, når det gælder.